For mig at se virkede det rigtig overskueligt at arbejde i. Jeg tror, det bliver rigtig godt. Jeg hedder Maria, og jeg er social- og sundhedsassistent og arbejder til daglig plejebolig. Jeg hedder Kent Sandholt, og jeg er leder af sundhedsenheden Område Marselsborg. Jeg har været til undervisning i dag omkring KURA og Fællesborg 3, hvor vi har blevet præsenteret for procesmodellen omkring, hvordan vi arbejder som myndighed og udfører i forhold til nye henvendelser og det at bruge dokumentation på en anden måde i forhold til de borgeropgaver, vi har. Nu er vi på Stines overblik, og igen er det sådan, at det du ser på borgeroverblikket er tilpasset din rolle. Så behøver du ikke at forholde dig til alle oplysninger, men kun til dem, der er relevante for dig. Vi har arbejdet med en case og forsøgt at få nogle af de forskellige begreber på plads. Og det har givet os et bedre indblik i, hvordan vi kommer til at bruge sådan en fremadrettet. Det her med, at KURA er opbygget som en app, som dem vi kender alle sammen efterhånden fra vores smartphones og vores iPads, det for mig at se virker det til at være en super god idé. Det virker enkelt, og det virker alligevel overskueligt. Jeg er spændt på at se, hvordan KURA bliver implementeret. Er det noget, som folk tager til sig? Og jeg tænker egentlig, at den rummer nogle muligheder, og spørgsmålet er, hvordan vi får dem brugt og integreret dem i en hverdag. Vi ved, hvad vi har, men vi ved ikke, hvad vi får helt. Men umiddelbart så ser det spændende ud. Ja, jeg har jo bare den her følelse af, at jeg glæder mig til et nyt og mere opdateret system. KURA skal have lov at blive en del af min nye verden i hvert fald.